Hello, so today we're gonna make a Danish video, and today is going to be a story time. So let's go to Danish. 1, 2, 3. Okay, nu er vi på dansk her, men jeg havde lige brug for at lave en storytime her på YouTube. Så ja, den her storytime kommer til at handle om min brækkede arm. Og det er faktisk lidt svært at tale med mig om. Og det er jo på ingen måde fordi, at det er så meget, der generer mig nu. Men alligevel jo, det generer mig rigtig meget nu. Så ja, vi skal til at tale om det. Og min pande er meget stor ud herfra. Og for resten, imens kommer jeg lige til at sætte mit hår. Fordi jeg skal ud og gå en tur bagefter. Men lad os komme i gang. Så det første, vi skal snakke om, det er, hvordan jeg brækkede min arm. Og grunden til, at jeg vælger at gøre det nu, det er fordi, at her i morgen faktisk, så er det et år siden. Og det her, det er en meget traumatisk oplevelse for mig. Og det gør også, at efter det her, så kan jeg ikke hoppe på en trampolin. Jeg har det så svært. Og nu kan jeg altså forudse, at det her, det er på trampolin. Jeg vil gerne sige, inden jeg var virkelig aktiv, altså det var jo i september, og det havde lige været sommerferieagtigt. Og jeg havde jo altså hoppet på trampolin hver dag. Jeg var sådan, jeg går lige og hoppe på trampolin, altid efter aftensmad. Men nej, efter det her, så altså gør jeg det ikke mere. Jeg hopper ikke længere på trampolin. Fordi det her er simpelthen sådan en traumatisk oplevelse for mig. At det gør jeg ikke. Jo, jeg har lige hoppet hister her, men nej. Sorry, der var lige noget uden for mit vindue. Men lad os komme i gang med at tale om det. Så måden jeg brækker min arm på, det er det, vi skal til at tale om. Så det var lige noget af det. Nå, lad os snakke. Så jeg det er mandag, og jeg skal til at være gymnastiktræner. Det er jeg også nu. Det er det, jeg lige har været til. Instruktør. Men ja, jeg har lige været til det her, og jeg er sådan super. Jeg kan lige være hjemme med min veninde. Jeg var også sammen med min anden veninde, men jeg var lige der hjemme, så jeg kan så ikke lige nå at skifte til derovre. Super, alt perfekt. Så altså vi hygger hele eftermiddagen indtil cirka klokken 4, halv 4. Det var nok, faktisk 2:15 cirka. Men det er også meget lige meget. Så jeg vi skal til at lave den her mærkelige leg eller sådan noget, hvor det er, jeg lige skal uden for døren, lige vente lidt. Og så mine 2 veninder, de er lige inde på hendes værelse. Og jeg skal vide, altså jeg har været i det her hus, siden jeg var 3 år. Altså sådan noget, jeg er der, ja. Det er en af mine rigtig gode veninder, som jeg tit er hjemme ved. Eller ikke tit, men altså jeg kender deres hus. Og jeg ventede lige i stuen, og jeg tænker, døren stod lige åben til deres trampolin. Så jeg tænker, jeg kan lige hurtigt nå lige at lave en lille araberspring. Eller værmøl, eller det var nok mest værmøl, det blev til, men det blev jo ikke til noget. Jeg står faktisk der og tænker, sådan her er det. Skal jeg gå derud? Skal jeg ikke gå derud? Skal jeg gå derud? Skal jeg ikke gå derud? Jeg går derud. Og de muligheder, hvor jeg ligesom ikke vælger at gå derud, det kommer jo til at ændre mig resten af mit liv, det her. Men det er det, vi skal til at tænke om. Så jeg går så derud. Jeg skal til at lave mit værmøl, araberspring. Jeg laver det, og jeg har lavet det her 1000 gange før. Så det kan jo ikke gå galt. Det går så galt den her gang. Jeg lander, men jeg får overvægt på den her, på min venstre arm. Så det siger, altså, jeg kan høre knækket. Den er knækket helt over. Jeg kan høre det der. Please knæk. Okay, vent lige. Det var meget dårligt. Vi skal høre det, ikke? Altså, jeg har hørt knækket. Og hvis I forestiller jer, jeg kommer her, ikke? Så lander jeg, og så sådan vælter jeg bagover. Hvis det giver mening. Okay, jeg skal lige tage min hårbørste. Så jeg kommer, og jeg skal til at lave
så får jeg overvægt og vælter ned på ryggen. Og det er så her, hvor jeg lige har brækket min arm. Jeg kommer ind, altså jeg holder sådan her ved min arm, fordi jeg tænker, jeg trykker bare for at se, om det sker noget. Altså, jeg holder fast i min arm. Og så er det sådan, at jeg går igennem det her hus, fordi hun har været helt nede i bunden af huset. Jeg går igennem huset, og jeg er bare sådan, fuck, det går ondt. Fuck, det går virkelig ondt. Og jeg er bare sådan, altså, det ser jo knæk. Så jeg går ind, og jeg åbner bare døren, og jeg siger, og det første, de siger, det er sådan, vi er altså ikke klar endnu. Og så jeg tror, min arm er brækket. Og det er altså, det er virkelig mærkeligt sygt at komme ind til. De kommer ind, venlig, vi er klar endnu. Og så kommer jeg ind og siger, jeg tror, min arm er brækket, så deres ansigtsudtryk ændrer sig helt. Hende, der boede her, hendes far var hjemme, og hun var sådan, skal jeg hente is? Skal jeg hente min far? Jeg var sådan, nej, jeg skal bare hjem. Altså, jeg ville ikke have is. Jeg var så bange. Jeg tror ikke, jeg ville se sandheden i øjnene, men min arm faktisk var brækket. Jeg tror også, det var noget det handlede lidt om. Altså sådan, at min arm var brækket. Det ville jeg ikke indse. Det blev jeg så nødt til. Og klokken den er jo ved at være, ja, 3:15, 20 over, halv 80-ish. Jeg går så hjem, og jeg går så bare hjem hele vejen, og de går også med, fordi min anden veninde, hun skulle nå bussen. Men sådan, jeg går bare og holder den, og jeg er bare sådan, det gør virkelig ondt. Jeg går ind, og når man kommer ind i mit hus, så kan man gå til højre, og så mine forældres værelse, og jeg går ikke længere. Jeg går derind, jeg tager ikke noget, jeg ligger og kigger op i luften. Altså, jeg laver sådan her. Jeg går, altså, 20 minutter, ish, og så går min mor hjem. Og hun var sådan, Ellen, hvorfor du ikke kan træne gymnastik, eller sådan en gymnastiktræner, sådan, mor, jeg tror, min arm er brækket. Og så er det jo her, hvor min mor begynder at ringe til lægen og alt det her. Klokken er ved at være 4-5 stykker. Jeg skal den her tid er først klokken 7. Så ja, det var bare en masse ventetid med en arm, det gør ondt. Min storebror var ikke hjemme, han var på studietur i Tyskland, så han var ikke hjemme. Han havde så det værelse her på nu, hvor der er et fjernsyn, det var der ikke på mit værelse, så jeg får lov til at ligge op på hans værelse. Og jeg ligger der indtil klokken 7. Vi kører ind til Horsens, vi venter lidt, så kommer vi ind. Nu gør jeg det, og jeg mener det dybt seriøst. Jeg fortryder det, og min far fortryder det. Og nu vil jeg fortælle jer hvorfor. Jeg kommer herind til hende, og hun er virkelig sød, og der var intet, der skulle gøre, for at jeg ikke skulle sige det her. Jeg kan være meget genert, og jeg har ikke lyst til at sige, at det gør ondt. Så når vi kommer ind, så når hun sidder jo og trykker på min arm, gør det ondt. Og det gjorde jo så vanvittigt ondt. Men jeg sagde, det gør ikke ondt. Jeg var sådan, nej, det gør ikke så ondt. Og så er det bare, lige pludselig, jeg står op imens. Lige pludselig fjerner jeg rigtig meget min farve i mig, og jeg var sådan, jeg er så tæt på at besvime. Og så, det skal også lige siges, at når jeg kommer ind til mine venner, altså mine veninder der på hendes værelse, så siger hun også, at jeg ikke har noget farve i ansigtet. Altså, jeg er helt bleg. Helt bleg. Jeg har intet farve i ansigtet. Og når jeg så er her, hun siger, det virker ikke som om din arm er brækket, fordi jeg ikke siger, at det gør ondt. Og det er også derfor, jeg er ved at besvime. Altså, forestil dig, at du lige har brækket arm, og der er en læge, der sidder og trykker, og altså, rører din arm. Du bliver nødt til det. Og sige, det gør ondt. Det gjorde jeg ikke. Hun siger, skal vi have taget et røntgenbillede? Jeg siger, nej. Eller det gør min far også, fordi her er jeg lige ved at samle kræfter igen. Han siger så nej. Og jeg siger, okay, fordi det koster også stadigvæk lidt penge. Jeg ved godt, det er i Danmark og sådan noget, men stadig. Hvis der nu ikke var sket noget. Og det her,
hvor det er, jeg ved, min far, ja, det fortæller jeg lige. Jeg får sådan en forbinding rundt om min arm, og så er det det. Hun siger sådan noget med, hvis det stadigvæk gør ondt, så bla bla bla, du kan tage lidt medicin her, smertestillende, og så videre og så videre. Tirsdag, så er jeg hjemme fra skole. Klart. Min mor, hun synes, det er mærkeligt, for min arm bliver så bare ved med at gøre ondt. Det der smertestillende, det virkede slet ikke. På ingen måde. Det gjorde lige så ondt. Måske lidt mere ondt. Da jeg brækkede armen. Så er det, at hun er sådan, det her, det føles lidt underligt. Så hun tager os ind til min egen læge i Skanderborg. Det her inde i Horsens, og vi tager ind til Skanderborg. Og hun siger, det var da ikke her, du sagde, det havde ondt i går. Så jeg var sådan, nej, det ved jeg godt, men det gør så ondt. Og hun var bare sådan, okay, jeg tror også, at I bliver nødt til at køre til Horsens. Hvis vi siger, at vi bor her, så er Skanderborg her, og Horsens er her. Så vi kører altså lige lidt med. Så kommer vi derud, og jeg tilbringer 4 timer derud. Og så siger de til sidst på dagen, Ellen, din arm er brækket. Men den er ikke brækket normalt. Nej. Den er ved at være, altså, mine knogler ligger sådan her. Hvis vi siger normalt er knoglen sådan her, så ligger den sådan her. Okay? Og det er så her, hvor de siger, vi skal finde ud af, om vi skal operere din knogle op sådan her, og så får det en stang igennem din knogle, eller at det bare, den selv vokser herop igennem. Sorry, der følte lige at komme home. Jeg siger så, okay, jeg bliver opereret, så får jeg noget at vide om det, og sådan noget. Eller så skal jeg skal have opereret mig selv her, sorry. Og så er det jo, at de faktisk siger, du skal faste, og det er jo tirsdag, og du skal faste til mandag, og det er første gang, jeg taler højt om det. Så der er lige ord med mig. Og så er det, at jeg skal opereres. Skal jeg. Og undskyld, det er virkelig svært at tale om. Undskyld. Okay, hvor kom jeg fra? Det var noget med... Okay. Undskyld. Det var noget med, at så er det, jeg jo ligesom skal faste her, fordi jeg ikke må spise, så jeg skal faste her fra tirsdag til onsdag. Jeg skal ikke operere som onsdagen, men de skulle vide det. Jeg bliver opereret om torsdagen, så jeg har den her onsdag til lige at samle kræfter. Måske nu vil jeg faktisk godt have taget over på min skole, for jeg var jo ikke i skole. Jeg kunne måske godt have taget over på min skole og have sagt, sådan her ser det ud i mit liv lige nu. Det gør ikke. Jeg blev hjemme, og det er jeg også glad for. Men så her om torsdagen, så er det operationsdag. Vi kommer derind kl. 8, og operationen går fint. Og det er jo så her, hvor jeg har fået mit smukke arm. Jeg har et ar her, hvis det giver. I kan se det. Og jeg har et ar her. Jeg skulle faktisk kun have haft det ar der her. Men jeg blev også nødt til at få det store her. Det er lidt nederen, jeg har sådan et stort, men det er sådan, det er. Så sådan her ser det ud. Oppefra. Og det tog cirka 7 timer her på hospitalet. 6 timer, 6 timer her på hospitalet fra 8 til 14. Det var ikke operation. Operationen tog måske, 8 til 11. Så 2,5 timer, fordi jeg tror faktisk, hvis det var klokken 9, så tror jeg kun det var 2 timer. Ej, vent. Jo. Og så er det jo, at jeg...
at jeg også lige skal vågne op 3 timer. Eller jeg bare virkelig er virkelig overmandet. Og jeg ligger i 2 timer og kigger, spiser lidt, men jeg ligger bare og kigger. Jeg ligger og kigger og halsover og tænker, det er det. Fordi jeg skal først og fremmest gips på, hvor jeg har min arm sådan her i 4 uger. Og så skal jeg den her stange i 3 måneder. Og jeg kender mig selv. Og jeg ved, at når jeg slår den ned, så er det ikke bare lige at komme op på toppen igen. Jeg kan ikke komme op på toppen igen. Jeg har så svært ved det. Så ja. I 3 måneder må jeg ikke ligge væk på min arm. Og efter jeg også har fået den her ud, og det skal jo så til december, det taler jeg om lidt senere, altså, at det er 4-6 uger, før jeg også må begynde at støtte på den igen. Så ja. Det her skete jo på en torsdag. Fredag vælger jeg at tage i skole, fordi jeg savner mine venner. Så jeg tager i skole, og der er jeg bare. Jeg havde en aftale med min lærer, om jeg kunne tage hjem, men det var jeg ikke. Jeg var der fra 7:45 til 13:15. Og ja, så får jeg efter 4 uger får jeg gipsen af. Og ja, så har jeg den her stang indtil december. Det var lidt nederen, for det var juleafslutningsdag, og den skal godt blive der helt til slutningen. Men sådan er det. Så fik jeg den ud. Og så har det jo 4-6 uger, jeg skulle vente. Og så, ja. Var det det? Nej, det var det ikke. For som jeg sagde før, så kan jeg ikke komme tilbage på toppen. Jeg springer ikke mere. Og jeg fik virkelig en mavepuster, fordi når jeg går ind på Snap, så får jeg jo minder om, hvad der skete for 1 år siden. Og det gav mig bare virkelig et boost. Og det er bare virkelig, virkelig svært nogle gange. Men det var... Jeg havde lige brug for at sige noget til nogen. Min ven, jeg har ikke lige talt med lige nu, og ja, jeg havde lige brug for nogen at sige det til. Så det blev bare ja. Så jeg håber, I gad lidt til det. Eller ikke. Jeg er lidt ligeglad. Men sådan noget, det er jo, man prøver at tale med nogen om. Find børnetelefon, dine forældre, en anden voksen, en veninde, nogen du kan snakke med. Du behøver ikke få hjælp. Bare tale højt om det. Jeg gik rigtig lang tid, og går rigtig lang tid med. Jeg har det virkelig svært lige nu. Og der er kun en måde at hjælpe, og det er at snakke med min voksen. Jeg snakker med min bedste veninde hver dag om, hvordan jeg har det. Men nogen kan ikke hjælpe mig ligesom en voksen. Jeg har stået i en situation, hvor jeg ikke vil tale med nogen. Jeg vil ikke tale med en voksen. Alle siger, tale med en voksen. Nej. Det vil jeg ikke. Det må vi tage til en anden video. Den kommer snart med min... Jeg vil ikke kalde det angst, men noget, der minder lidt om angst. Men den kommer ikke nu. Det er jeg ikke klar til at tale om. Så tak fordi jeg tid. Vi ses. Hej. Hvorfor skal jeg gøre sådan? Ja, whatever. Hej hej.